SD på Lady Wash. Raid sammensætning 2 tanks, 7 healers, 16 DPS. Main tank får aggro på Lady Wash. Mr. Raid kan med fordel bruges her. Lady Wash kan tauntes og skal tankes. Hun laver shock burst, der stunner main tanken og giver ham 7-8.000 skade nature damage. Off tanken taunt, og man fortsætter med DPS. Lady Wash laver også static charge på en random player i raidet. Denne player laver nu elektrisk skade på sig selv og på andre i raidet, så han flytter sig væk fra resten af raidet. Fase 1 fortsætter indtil Lady Wash når til 70%. Når fase 1 stopper, stiller Lady Wash ind i midten, der starter 4 shield generators. Disse skal interruptes. Lady Wash kan ikke skades i denne fase, men hver gang en shield generator bliver ødelagt, får hun 5% skade. Der dukker elementals op i vandet, som skal slås ihjel. Efter 1 minut dukker Nagas op, det er elite. Healerne står centralt, således at de tiltrækker aggroen fra Nagas. En tank taunter dem. Den anden tank går efter Striders. Striders kan tankes, men har en 4 range på 4-5 yards. Derfor skal tanken stå på maximum range og tanken. Range DPS de fokuserer primært på Striders. Når Striders er døde, så fokuserer de på Nagas. Desuden så er der placeret en range DPS og en melee ved hver trappe til at stoppe elementals. Desuden så er det også dem, der primært jager tainted elementals. Tainted elementals er dem, der har tainted cores. Disse bruges til at slukke for shield generatorerne. Fase 2 bliver ved indtil alle 4 shield generators er nede. Det vigtige i fase 2 er, at man fokuserer på de rigtige mål, og man ikke panikker. Striders er det vigtigste mål i fase 2. De må ikke få lov til at løbe amok og få raidet til at blive firet til højre og venstre. Man kan også kite Striders, men en skill tank kan, som man kan se, tanke den uden problemer. Fase 2 slutter først, når der ikke er flere shield generators tilbage. På dette tidspunkt vågner Lady Wash til live, nøjagtigt som i fase 1. Raidet skal skynde sig og DPS de sidste ads ned. Start med elementals, hvis der er nogen af dem tilbage. Derefter Striders og til sidst elite Nagas. Så snart de er nede, er det vigtigt, at der kommer fuld DPS på Lady Wash. Under kampen her kommer der nu sporbats oppe i himlen. De skyder ned på jorden og laver nogle poison areas. Man skal undgå disse poison areas for alt i verden, ellers wiper man. Et par hunters kan med fordel i starten af fasen bruge deres DPS på at reducere antallet af sporbats. Når Lady Wash når til omkring 20%, skal hunterne dog skifte deres DPS over på Lady Wash. Det er tankens opgave at sørge for, at Lady Wash ikke står i giftskyerne, således at melee kan være inde og lave DPS. Tanken skal derfor kite rundt med Lady Wash i denne fase. Off-tanken har samme opgave som i forrige fase, at skulle taunte Lady Wash, når hun shockburster main-tanken. Jo længere hen i fasen man kommer, jo flere sporbats kommer der, og jo mere grøn snask kommer der. Det er vigtigt, at man bevarer overblikket. Bliv ved med at rykke videre, der er næsten altid plads.
fasen fortsætter med fuld DPS hele vejen igennem, indtil Lady Wash er død.